Nå, hej YouTube. Vi spiller Ticket med Kasper. Kasper. Mig. Ja. Kom nu, du skal hjælpe mig med at hugge en masse træ. Ja, okay. Jeg ved ikke, om du har lagt mærke til med næsten halvdelen af vores loft, det er jord, fordi vi ikke havde mere træ. Lidt af vores loft er jord. Der er ikke mere træ. Jeg har også plantet nogle træer. Vi har bygget et hus. Jeg har bygget et hus, du har kun lavet et vindue. Jeg har lavet et vindue. Og Kasper, han har lavet huset. Det er derfor, det er så grimt. Det er pisse sjovt, ikke? Jeg tænker på, om ikke vi mangler at nævne mig her. Ja, Magnus er her også. Han er bare et faggot. Han er nede, for så spiller LOL. Nej. Bøse. Dit grin, det er endnu værre end Jeppe Kuhs. Prøv nu at lade være med at sige nej. Nej. Nå, nu er næsten hele loftet dækket til Kasper. First blood, og jeg fik det mellem øjnene. Shit. Fik du det mellem øjnene? Jeg fik det mellem øjnene. Så fik du det altså på næsen. Jeg mangler mad. Ups. Hvorfor har vi egentlig ikke tænkt på det, Andreas? Går selvmord. Okay. My phone is ringing right now. No. Hvad laver du, Kasper? Jeg hugger træ, som du ikke gad hjælpe mig med. Du vil simpelthen bare skåne. Ja. Hvor lang tid tager det lige at hugge træ? Det kommer an på, hvor meget man vil have. Nu skal du kun bruge til huset. Jeg vil gerne have lidt ekstra, så vi ikke behøver at komme ud af mig. Eller igen. Kan du ikke gå ned og mine efter kul, for det mangler jeg også helt ekstremt meget. Hvad laver du egentlig lige nu? Chiller. Så du går bare rundt og kigger. Ej, det gør jeg ikke. Jeg tog lidt kul og laver i... Oh my god, vi mangler mad, det er da helt vildt. Ja. Faktisk lidt den weekend. Skal du prøve at slagte noget ris? Så er det. Ja, men de gris. Eller hvor langt bliver de episoder, I laver inden? 20 minutter. Eller det kommer an på, hvad du synes. Jeg synes, at 20 minutter det er fint. Jeg har fundet et æble. Du er dygtig. Jeg er rigtig dygtig. Jeg skal ud og finde nogle... gris. Ris. Gris. Større, Andreas. Altså, det er ikke fordi, jeg trænger til noget.
Så Kasper, du hugger jo mega meget træ. Ja, men det er også godt. Er det der græskar? Jeg har 4 stakke planker. Om snart. Du skal slet ikke bruge så meget. Der er olie i det vand her, det kan jeg se. Ja, okay. Men hvad skal vi bruge olie til? Ja, okay. Jeg tror, jeg har fundet rocker. Jeg har fundet rockertræer. Fæld dem. Nej. Jo, vi skal jo bruge det. Det er kun bladene, Så vi kan plante dem. Kun bladene, vi skal fælde. Så de giver rocker saplings. Ja, men du skal ligesom have sådan, du kan... Nå ja, bladene, selvfølgelig. Det er dem, du skal fjerne. Du har fået 1 rocker sapling. Er der ikke nogen gris? Hvad fanden er det? Er det bambus? Sukker. Rør. Der er bare ingen dyr i det her område, vi er i, Kasper. Der er kylling! Den tager jeg med hjem. Se om jeg kan lokke den. Hvad handler? Du ligger æg. Det er frø, den gerne vil have. Den bliver tiltrukket af frø. Ja, men det er ligesom, vi har ikke nogen frø her. Kan man bare slagte den, vi bruger for noget mad. Nej! Jeg fik noget kylling. Der er masser af kyllinger her rundt. Slag dem alle sammen. Okay, der er kun én. Slag dem. Jeg har 4 rubber Slap. 5. Vi skal også bruge æg, skal vi ikke? Kan man spise dem? Nej, dem kan du lave små kællinger med. Nå ja. Okay, så læg nogle æg til mig. Det er en fed faggot. Dø! Ja, den der angriber på mig. Lol, den angreb mig lige. Nej, det er fordi jeg mangler mad. Kan man godt spise rå? Ja, du får bare ikke så meget mad. Oh my god, det fik kun én. Jeg skal nu tilbage, så skal jeg nu stege det mad her. Er 5 rubber saplings ikke nok? Det ved jeg ikke. 5 rubber træer. Til dem kan vi også få flere saplings. Okay, der er mega mange kyllinger her. Nu sker det, for der er en blomst på. Jeg skal nok lige lægge denne texture pack i ryggen, eller her i ryggen, i ryggen. I kommentar, eller i, ikke i kommentaren, i beskrivelsen. Beskrivelsen. Hvordan er det, man laver den der kan suge der hopper? Det ved jeg godt. Det er ud af bronze, er det vist. Der kom en mere. Så har vi 6. Du får lige min. Ja, så gør jeg over med det, fordi jeg skal sovstege med. De er bagved dig. Her har du et æble. Jeg har 5 stykker kylling på mig. Så gå op og steg dem. Så vil du gå så op i huset og lægge alt det træ, du har? Jo, jeg skal bare lige lave hakke en stak. Og læg. Sådan, nu har jeg en stak. Det er lige med 4 stakke. Lige med, jeg har mega meget læg. Hvorfor hoppede du ikke på de der okender? Ja, fordi jeg har læg. Så får du til at stoppe med at lægge. Det er fordi jeg ikke lige selv styrer. Nu lægger det heller ikke mere. Okay, jeg tror bare jeg stopper med at snakke om læg. Så begynder det at lægge, når jeg siger det. Lad være med at sige det. Det gør jeg også. Læg. Det begyndte faktisk. Kom.
Hvorfor har vi ikke nogen seng, Andreas? Okay, det fucker helt op der. Der får derude. Vi skal dræbe formen. Nej, lad være med at dræbe formen. Vi skal først lige have en saks, som jeg lige vil lave nu. Wow, der er mange dyr herude. Har du lagt gulvet? Det har du gjort. Der er virkelig mange får her. Okay, prøv lige at vente lidt. Jeg prøver. Hej igen. Vi er tilbage efter... Ja. Lille pause. Ja, fordi der har lige været lidt lag. Mega irriterende. Det er ikke noget at gøre ved. Har vi mere kul, Kasper? Andreas? Ja? Det er rimelig dårlig timing, men jeg skal lige hurtigt ud og hænge noget tøj op på tøjstativsnoren. Tøjstativsnoren. Ja. Jeg kommer hurtigt tilbage. Vi ses. Kasper lige væk, men Magnus er stadig. Håber jeg. Ej, det er du ikke, Magnus. Nej. Magnus er heller ikke. Jeg er ikke gay, Kasper. Jeg vil ikke ligge over der. Ej, hvorfor har jeg ikke plads? I kan købe det. Bare roligt, vi har ikke brugt hæk. Det er bare fordi, at det der, det jeg snakkede det fra en... Hvad de hedder dem der. Nej, så er det top, man. Ulykke. Bare vis mig det godt. Kom nu med kylling. Vi skal have lavet en energy kondenser. Oh my god. Nå, den er ikke helt så svær at lave. Det er så bare løgn. Nå. Det kan være, at vi får lavet det, når I kommer næste gang. Magnus? Jeg skal bare lige vide, om du var der. Det er jeg ikke. Nå. Magnus er desværre ikke lige nu. Mindre teknisk fejl. Ja. Man kan godt høre Kasper. Jeg vil lave en voldgrav, Kasper. Den sejrer tilbage i huset. I huset? Hvor hen er du ved at lave en voldgrav? Hvorfor laver du en voldgrav nu? Kan vi ikke bare vente til vi får en quarry, så kan du blive gigantisk. Hvad fanden er forskellen på, om vi har en quarry eller om vi ikke har en quarry? Hvis jeg har en quarry, så behøver vi ikke selv mig en og vi kan lave en kæmpe voldgrav. Hvorfor bliver voldgraven større af det? Fordi simpelthen tykkere. Hvis vi sætter en quarry på hver side af vores hus. Vi skal sætte det nedenunder vandet. Men der er så meget arbejde. Det er godt nok svært at komme ind med den her voldgrav. Man kan slet ikke gøre sådan her lige. Du skal putte gift i vandet. Gift? Ja, gift. Men bare lade dem bruge over eller et eller andet. Hvad laver du? Nej, det er ikke. Det skal være 2 bred. Okay.
Nu skal vi være lidt stille, men vi arbejder. Du synger helvede til. Jeg synger så professionelt, så det er lidt vel. Det var jeg faktisk til at virke faktisk. Jeg synger Så gør dårligt. det, så kan vi skrue ned for dig. For at stille lige, hvis jeg gjorde det. Det gør det. Jeg er bare blevet forkastet tomater efter det og alt muligt. Bitte tomat. Og det der rubber sætning, så er du en dem. Ja, Can I has? Hvorhen? Nu Ja. bliver både der gå ind. Nu er du der. Det burde være lave, du har sat under. Can I has the rubber? nej, det ligger inde i testen. Den er væk. Ja. Har du fundet det? Jeg planter dem lige herovre. Jeg tror, det er nok med 3 mellemrum. Nu selv om. Eller... Lige nu der er der ikke så meget tech i det, men Det skal der nok blive. I starten er der ikke så meget. vi skal jo lige starte det hele op. Kasper har gjort, så man ikke bliver våd, når man kommer ind. Det er smukt. Jeg brænder lige det koger, vi har. Vi har egentlig også meget tin. Skal den være 2 høj eller 1 høj, Kasper? Det må så være sådan. Ej, det ser bedst ud med 2, gør det ikke? Ja. Nej, men så prøv at lave dem ud af glas, det kan jeg selvfølgelig. Det tror jeg ikke, det bliver specielt pænt af. Jamen sådan nogle glas fibre, eller nej, de der glas væg, eller hvad det er, det hedder. Det gør det altså mega fedt. Det tror jeg altså ikke. Tror jeg selvfølgelig. Har du plantet bambus? Nej, hvor tror jeg det. Er sukker? Nej. Jeg skulle have klippet nogle får. Vi skal ind og sove nu. Ja, okay. Nej, vi har mega meget uld inde i chesten. Ja, okay. Vi går ind og sover. Hvorfor har du rykket den væk fra hinanden? Fordi jeg er ikke gay, Kasper. Kasper, gå nu væk. Okay, så. Gå nu i seng! Han så selv i seng.
Jeg vil lige lave et natbord. Gå i seng. Jeg skal lave et natbord. Har vi en blomst? Eller? Sådan, nu sover jeg. Hallo? Nej, hvad laver du? Gå ned i seng med dig. Ja. Ej, Andreas. Kom med mine ting. Ja. Du får også lidt... Hvorfor har du fældt dem derude? Jamen, det var nogen, jeg selv fundet. Nej, tak. Endelig for sovet lidt. Det var nok. Du var nok dygtig, du ned og sove endelig. Hey, nej, jeg ved en... I stedet for at lave jord her rundt, så kunne vi lave en hæk. Så kunne vi lave en hæk rundt. Var det ikke en god idé? Hvad vil du lave en hæk ud af? Jeg vil lige skyde den herude. Det laver jeg bare lige. En hæk. Nå, når man falder i den der, så kan man virkelig ikke komme op. Ja. Så går jeg nakker den her. Jeg skal på jagt. Jeg skød dig lige. Hvad? Nej, det var min far, der sagde sådan. Jeg skød dig lige. Men det kan man jo nemt smadre der. Hvorfor smadrer du det? Eller nej, du må godt smadre det, så får vi også nogle saplings ud af det. Okay, nu smadrer jeg altså ikke mere. Jo, bare gør det. Vi har nok hæk. Det er da irriterende, det vokser så meget. Nej, fint. Nå. Jeg fjerner lige den hele vejen rundt om så, Kasper. Jeg tror også, vi vil være færdige, er vi ikke? Det her afsnit. Ja. Nej, det må vi skal have kommentarerne, de skal være længere. Nej. Du siger lige til, når du stopper videoen, ja? Ja, vi stopper nu.